Hej, mit navn er Laurits. Jeg var ude i den her skov for nyligt. Der sker det, at vi mangler nogle pinde til bogen. Så går en af mine venner, som hedder Lille Brændefinder, ud for at finde nogen. Så sker der det, at han støder på Bigfoot. Så løber vi og løber. Det der sker, det er, at Lille Brændefinder, han vælter. Det eneste vi ser til ham, det er, at Bigfoot er over ham. Ellers ser vi ikke mere til ham. Her er der et klip af det, der skete. Der er lige nogle brænde. Kan du ikke lige finde nogen? Ja, det kan Vi har altså mange, vi skal jo have lavet et båd. Ja, jeg går bare den her vej. Ja. Se lige, om jeg kan finde noget hernede. Kan jeg finde et eller andet blindestil eller andet? Ja, det kan jeg godt, hvis det er. Ja, jeg skal nok passe på. Det er sikkert bare et eller andet pindsvin der, ja. Det ligger og sover, så sparker lige ned.